Troldspejlet i dag. De nyeste computerspil både til Amiga og Nintendo. En ny svensk tegnefilm i biograferne. De nye tegneserier. Og endnu et afsnit af seernes egen computergrafik. Goddag og velkommen til Troldspejlet, som i dag er lidt af en blandet landhandel. Vi har både nye computerspil, vi har nye tegneserier, en ny tegnefilm i biograferne, og så en ny episode af serien Pixels. Men vi starter med spillene. Vi har kigget på en hel del af de nye spil til Amiga, der er udkommet her i sensommeren og efteråret. Et af de bedste hedder Monkey Island, og det foregår blandt grådige fribyttere og grusomme sørøvere. Monkey Island er lavet af Lucasfilm Games, som blandt andet også har lavet Indiana Jones and the Last Crusade. Ligesom Indiana Jones er det et adventure-spil, altså en slags labyrintspil, hvor man skal forsøge at finde vej igennem. Og det er absolut ikke særlig let, for spillet er utrolig omfattende. Historien handler om en ambitiøs ung fløs, som gerne vil være sørøver. Men for det første lider han under det helt forskrækkelige navn Guybrush Threepwood, og med sådan et navn har man ikke mange chancer som pirat, og så er der jo heller ikke nogen, der kan udtale det, så han bliver nødt til at finde sig et nyt. Selvom det er meget omfattende, er det også meget sjovt, det er meget gennemført, og piratatmosfæren oser hele spillet igennem. Det indeholder alt, hvad man forventer af en ordentlig sørøverfilm. Had, kærlighed, fægtekampe osv. Den stakkels Guybrush skal i løbet af spillet finde sit hjertes udkårne, som i øvrigt er guvernør på Medley Island, hvor spillet begynder, og som er blevet kidnappet af den nedrige sheriff, som også er spøgelsespirat. Det lyder altså meget indviklet, og det er det også. For overhovedet at komme i gang med at blive pirat, må Guybrush gennemgå tre prøver. Han skal lære at stjæle, han skal lære at gå på skattejagt, og endelig skal han lære at fægte. Og netop fægtekunsten er ikke, hvad man tror. Det handler nemlig slet ikke så meget om at kunne fægte, men i stedet gælder det om at fornærme sin modstander mest muligt, indtil han ikke kan svare igen mere. Det er umuligt bare tilnærmelsesvis at fortælle handlingen i spillet på under 3 timer, så det vil vi lade være med. Men det er som sagt virkelig fremragende. Det eneste, man kan kritisere, er, at det tager lang tid at loade spillet, hvis man spiller det fra diskette. Men det er værd at væbne sig med tålmodighed, for dette er uden tvivl årets spil. Search for the King er også et adventure-spil, men det er et af de mere traditionelle, som man ud over den ret flotte indledningssekvens ikke kan sige så voldsomt meget om. Spillet går i sin gribende enkelhed ud på, at spillets helt, Les Mansley, skal forsøge at finde Elvis Presley, der jo som bekendt også går under navnet The King. Mansleys chef har foregivet, at han vil give en dusør til den, der kan finde Elvis, og hvor helt indleder jagten i håbet om at score den store gevinst og i tilgift gøre et uudsletteligt indtryk på chefens bedårende sekretær. Her må man i øvrigt sige, at en af spillets virkelige kvaliteter ligger. Programmøren må have en stor svaghed for flotte piger. De dukker nemlig ret ofte op i det ellers ret kedelige spil. Så er der kommet et nyt golfspil, og det er til gengæld værd at rose lidt mere. Selve spillet er jo nødt til at overholde reglerne for golf.
Men faciliteterne i spillet er forbedret meget, ligesom der afspilles en flot, tredimensionel indledningssekvens, hver gang man starter på en ny bane. Det ser godt ud, men musikken er intet mindre end gyselig. Der er i det hele taget gjort meget ud af animationerne i spillet. Når man svinger køllen, ser det meget realistisk ud, og det skal gøres med stor præcision, akkurat som i virkeligheden. Når man får kæmpet sig vej helt op til greenen, er der også sket forbedringer her. Det er jo ikke altid, at greenen er helt vandret, så inden man skal putte, som det hedder, får man præsenteret et tredimensionelt billede af greenen, så man ved, hvilken vej man skal sende bolden for at tage højde for ujævnheder og højdeforskelle. Det er et sjovt spil, og man kan bruge mange timer på det, uden at det bliver kedeligt, for det er nemlig uhyggeligt svært. Senere i udsendelsen kigger vi nærmere på en hel masse nye spil til Nintendo-boksen, men nu er det blevet tegnefilmtid. Den svenske tegnefilmmand Per Åhlin er bedst kendt for filmen Dunderklumpen, som vi så klip fra i forårets Troldspejl, da den havde premiere på video. Åhlin er en af dem, der kan skrive under på, at tegnefilm er langvarigt arbejde. Faktisk har han været i gang med sin nyeste film i adskillige år og fik ideen til den allerede tilbage i 70'erne. Rejsen til Melonia hedder den. Og man kan godt se på den, at den har krævet både tid og kræfter. Figurerne er smukt og flot animeret, og der er gjort meget ud af både farver og musik. Og så er der selvfølgelig kommet dansk tale på den. Desværre er handlingen i Rejsen til Melonia en lille smule indviklet og ikke altid lige logisk. Men der er mange flotte ting at se på. Man skal bare ikke regne med, at det foregår i Spielberg-tempo. Fra tegnefilm til tegneserier. Tegneseriefans har i lang tid gået og ventet på, at der kom noget rigtig godt på markedet. Og her er nu et par albumnyheder, som faktisk lever op til de flestes forventninger, selvom man ikke kan sige, at der er tale om noget særligt banebrydende. Der er imponerende mange danske nyheder på albumfronten lige nu. Orla Clausen er nået til tredje album i sin tegnede udgave af Kajt Etlers Gyngehøvdingen. Clausens tegninger bliver bedre og bedre, og han har heldigvis mere action end snak denne gang. Det nye bind hedder Fredstid, men det er nu ikke specielt fredeligt, for tiden efter krigen med svenskerne var blodig og barsk. Den mest markante danske nyhed er 1. maj-mysteriet. Det første album i en ny serie om dimensionsdetektiven. Han er en københavnsk privatdetektiv, der finder en transformator, der kan flytte ham ind i andre dimensioner. I det første album kommer han til en udgave af København, hvor kommunisterne har haft magten i mange år. Serien er tegnet af Ole Komold Christensen, der er en af de mest professionelle nye tegnere, og skrevet af Niels Søndergaard, der blandt andet er kendt for sine mange filmoversættelser. En udenlandsk serie laver også satire over kommunisterne. Splint og Kompanis seneste album foregår nemlig i Moskva, før kommunisternes fald. Kvik og Splint er inviteret til konference, eller rettere kidnappet til Sovjet. KGB vil have dem ansat som spioner, men kender man de to helte ret, giver det kun problemer for KGB. Splint og Kompani tegnes og skrives for tiden af Tom og Changri, et makkerpar, der er mestre i at ramme stilen fra de bedste originale Splint & Company-album, dem der er tegnet af Frank Kang. Frank Kang selv
derimod, bruger blandt andet sin tid på at iscenesætte nye eventyr med Splinter Company-bifiguren Spirillen. Her er historierne ikke så indviklede som i Splinter Company. Til gengæld er der masser af typisk Spirill-action på hver side. Mest spændende blandt de udenlandske nyheder er tredje album i den mystiske Kasper Midnat-serie. Man skal følge godt med og være parat til mange underlige overraskelser for at forstå handlingen, men det er umagen værd. Duftenes herre er titlen på det nye album, og det er endnu et kapitel i drengen Kaspers oplevelser i det mærkelige fantasiland, han er fanget i. Seriens tegner er Johan de Mor. Han er søn af en af tegnerne på Tintin-serien, og det kan man godt se, navnlig på hans figurtegninger. Skal det bemærkes, at Kevin Costner ikke er den første, der har forstået at få et rimeligt forhold til indianerne. Længe før Costner, ja længe før Columbus, mødte prins Valiant de stolte nordamerikanske indianere. Han lærte dem at kende som tapre og gode ligemænd, og om det kan man læse i genudgivelsen af Hal Fosters klassiske serie. Prins Valiant er nu nået til album 12 og 13, der begge foregår blandt nordamerikanske indianere. Og så skal vi tilbage til computerspillene igen. Vi skal kigge på nyheder på Nintendo-området. Nintendo-feberen er ved at brede sig en hel del. Det kan man blandt andet se af, at der nu kommer et månedsblad, som har tegneserier med Nintendo-figurer og som også anmelder nye spil. Men Nintendo-spillene er stadigvæk for dyre. 400-500 kroner for et spil. Det er mange penge. Men så er det jo til gengæld godt, at det er begyndt at brede sig, at man kan leje spillene, ligesom man leger videofilm. Og der er også mange, der har fundet ud af, at man faktisk kan bytte spil med hinanden, og på den måde spare lidt på budgettet. Men her kommer en stak nye Nintendo-spil, og vi starter med et spil, de fleste har ventet på. Det drejer sig om Super Mario 3. Forventningens glæde er den bedste. Det siger man, når man taler om en skuffelse. Men Super Mario 3 er ingen skuffelse, selvom vi har ventet meget længe. Faktisk er 3'eren en hel del bedre end 2'eren, som mange fandt havde svagheder i forhold til 1'eren, der jo er en klassiker blandt Nintendo-spil. Træeren ligner etteren, og det er godt. Man skal igen hente guldmønter, ordne skildpadder og andre uhyre. Og metoden er lidt den samme, selvom der er mange variationer. Variationer, der gør Mario-spillet endnu bedre. Mellem verdenerne går man rundt på et kort og vælger til dels selv, hvor man næste gang vil ned. I de dystre underjordiske verdener er truslerne mange, og musikken derfor truende. Værst bliver det, da man til sin rædsel opdager, at loftet kommer ned mod stakkels Mario. Hvad gør man nu? For enden af hvert niveau skal man selvfølgelig slås mod en superskurk. I Mario 1 var det en drage. Her er det en mellemting mellem en frø og en skildpadde, og han er sej. En morsom variation er en ny isverden, hvor man også skal ud og svømme.
Og så er der også gamle kendinge som en skyverden, hvor man kan snuppe guldmønter i massevis. Man har flere steder kunnet læse, at Super Mario 3 er det hidtil bedste spil til Nintendo. Og det er ikke helt forkert. Rescue the Embassy Mission er et i Nintendo-sammenhæng grafisk ret avanceret spil. Man er kommandosoldat, der skal befri gidsler på en terroristramt ambassade. Spillet er dog meget langsomt og afslører, hvor lidt Nintendo-grafikken kan, selvom folkene, der har lavet det, tydeligvis har gjort sig umage. Dr. Mario er et pudsigt lille spil, der ikke har det fjerneste med Mario at gøre, hvilket også vil være bizart. I Super Mario er vor helt jo som bekendt en lille italiensk murer, som aldrig ville optræde i lægekittel. Eller ville han? Men Dr. Mario er meget sjovt. Et kombinationsspil i familie med Tetris. Her gælder det om at udrydde virus med piller. Man fjerner virusen ved at lægge samme farve pille ovenpå. Når man har fire firkanter i samme farve, enten virus eller piller, forsvinder de, og sådan skal man langsomt gøre sin patient rask. Og så kan man også vælge at spille to, hvilket gør det lidt sværere at se, men mere nervepirrende at spille. Nintendo-boksen kan meget, når det gælder spil, men grafikken er stadigvæk ikke helt i top. Grafik er nogle gange bedst på rigtige computere, navnlig hvis man vil lave det selv. Og det er der mange, der gør. Vi får stadig mange disketter med posten til vores Pixels-serie. Og her kommer nu et nyt afsnit af Pixels med computergrafik fra seerne, kommenteret af Tore Bansson. Pixels starter i dag med Morten Jensen fra København, der har sendt os sin egen, meget originale og meget flotte version af Troldspejlets indledning. Home Alone, alene hjemme, kalder Martin Michaelsen fra Tem denne animation, der på trods af en enkelt bevægelse rummer både spænding og stemning. Rasmus Andersen fra Lyngby er vist ved at være træt af Ninja Turtles. Her tager han sin egen helt personlige hævn. Og så en tur i Kunstgalleriet, hvor vi byder på en udstilling af Jan Fjordside. Jans billeder har et lækkert, blødt og levende udtryk, som om der var brugt pensel og oliefarver i stedet for computer. Træd et skridt tilbage og kig med. Per Heide fra Herlev har luret de amerikanske tegnefilmskabere og kunsten af, og har sendt os en rigtig lille film med historie, pointe og krølle på halen. Pixels præsenterer Wooden Hen. Thank you.
Peter Sørensen har sat de klassiske computerkugler sammen til et vandmolekyle. Flot ser det ud, også fordi Peter lader se figuren igennem en kraftig hvidvinkellinse. Vi slutter med Thomas Hansen fra Helsingør, der her giver squish og squash med sin animerede supersodavands samlebåndsmaskine.